Jeg har taget ud til min psykiater i dag, fordi jeg har nogle sådan ting, jeg gerne lige vil snakke om. Mest angående sådan min krop, min krop og hvad der kunne være af problemer med den. Men jeg vender lige kameraet, så vi kan møde min psykiater. Jakob, jeg er min julemand. Du havde nogle problemer. Ja, jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad det er med min krop, fordi nogle gange siger den sådan nogle mærkelige lyde. Altså, så nogle gange, så, ja, det lyder nærmest som om, at jeg bøvser hele tiden, og det forstår jeg ikke. Okay. For at vi lige kan komme tilbage til en seriøs samtale her, kan du vise mig på denne anatomiske korrekte dukke, hvor er det lydene kommer fra præcis? Ja, det er ligesom... Jeg vidste ikke, du havde batterier i dukken, så den kunne sige noget.